I denne video får du en kort introduktion til den fælleskommunale rammearkitektur. Rammearkitekturen er en fælles infrastruktur, som alle kommunale IT-systemer kan bruge fremover. Men før vi når så langt, så forestil dig først, at din kommune skal i gang med et byggeprojekt, for eksempel en skole. For at de firmaer, der skal byde på skolebyggeriet, kan løse opgaven, skal især to ting være på plads. For det første skal kommunens krav til skolebyggeriet fremgå tydeligt af udbudsmaterialet, for eksempel størrelser på klasselokaler og skolegård, lydisolering, adgangsforhold og sikkerhed. For det andet skal der være infrastruktur ind til den grund, hvor skolen skal bygges. Varme, vand, strøm, kloakering osv. Ellers kommer skolen ikke til at fungere. Sådan er det også, når en kommune skal indkøbe og have bygget et nyt IT-system. For eksempel et fagsystem, der udbetaler ydelser til borgerne. Her skal kommunen også sørge for, at kravene og infrastrukturen er på plads, inden udbud og byggeri kan gå i gang. Og her kan kommunen hente hjælp i den fælles kommunale rammearkitektur. Ligesom en samlet byplan understøtter byggeriet af en skole, så giver rammearkitekturen kommunen beskrivelser af de krav til IT-byggeriet, der er fælles for alle kommuner. Og den giver kommunen en fælles infrastruktur, som alle IT-systemer kan trække på. Først infrastrukturen. Et system, der udbetaler ydelser, skal bruge en række forbindelser til f.eks. CPR, til adresser og til indkomstoplysninger. Systemet skal også vide, om andre IT-systemer har sager på borgeren, hvad borgeren har skrevet til kommunen, hvem i kommunen, der må behandle en sag, osv. Sådan en infrastruktur med mange vigtige forbindelser etablerer kommunerne i fællesskab som led i det aktuelle monopolbrud. Så er der de krav, som IT-systemet skal leve op til, om f.eks. sikkerhed, regler og sammenhæng til andre systemer. De ligger også i rammearkitekturen som nogle beskrivelser af fælles kommunale krav, som kommunen kan lægge ind i sit udbudsmateriale for systemet. Fælles kravmateriale og fælles infrastruktur giver kommunerne flere fordele. For det første bliver det lettere for kommunen at gennemføre IT-projekter og udbud. Kommunen kan genbruge kravmaterialet og hente de vigtige forbindelser omkring systemet på den fælles infrastruktur. For det andet bliver det lettere for nye leverandører at byde på systemerne, når der er klare krav og åben adgang til infrastruktur. Det er godt for konkurrencen og vil give kommunen mere digitalisering for pengene. For det tredje bliver det lettere for kommunens medarbejdere og for borgerne. Bedre forbindelser mellem systemerne betyder færre indtastninger, bedre overblik og færre fejl. Vi etablerer rammearkitekturen nu, og vi udbygger den løbende, så kommunerne kan bruge den igen og igen til de mange IT-systemer, der skal bygges fremover.